TV Sket og Set besøgte Reitan Distribution, der er Rema 1000's danske hovedkvarter på Mars Allé i Horsens. Her arbejder i administration og lager 700 mennesker hver dag, og der er aktivitet døgnet rundt. Reitans logistikdirektør Lars Retoft viste rundt og fortalte. Første besøgssted på lageret var varemodtagelsen. Varerne kommer ind i de trafiksvage timer om natten og placeres midlertidigt. Næste dag fordeles de til de positioner, hvor de skal være af hensyn til videre levering til butikker med mere. Her i varemodtagelsen er der højt til de øverste hylder. De anvendte trucks kan dirigeres til at afvige eller hente varer helt oppe. Et monteret kamera sørger for, at truckføreren på en skærm kan holde øje med, hvor varer afleveres eller hentes. Når alle varerne er blevet varemodtaget, og vi har kontrolleret, at vi har fået det, vi har bestilt fra leverandørerne, så bliver varerne sat på plads inde på lageret, hvor vi er nu. Det er et decideret ekspeditionslager. Al vores ekspedition foregår med Pick by Voice. Det betyder, at alle operatørerne herinde, alle ekspedierne, har et headset på, som simpelthen instruerer dem i, hvor de skal køre hen, og hvor mange varer de skal plukke på den enkelte plads. Som I vil kunne se, så er alle regionerne forsyet med nogle tjekcifre, således at der er en kontrol af, at vi også ekspederer det rigtige. Det er utrolig vigtigt for os, når vi kommer ud til butikkerne, at vi er rigtige med, for det er jo tid, og tid er også penge ude i butikkerne, så vi skal altid have det rigtige med. Når alle varerne er blevet ekspederet, så ender de herude i det, vi kalder rankeområdet. Det er herude, hvor de bliver afhentet af de forskellige vognmænd. Alle pallerne bliver emballeret i plastik for at sikre, at de kommer helt ud til butikkerne. Når pallerne er blevet pakket ind i plastik, så står de herude i rankeområdet, og så bliver de afhentet med lastbiler. Vi har ca. 150 Rema 1000 lastbiler, dem I alle sammen kender ude fra vejene. Og vi har faktisk næsten 900 udleveringssteder eller butikker, vi leverer til hver dag. Så i den tid, vi opererer, der er vi cirka ved en butik hver gang, der er gået 39 sekunder. Meget stor del af vores leverancer passerer Storebælt. Faktisk kører vi over Storebæltsbroen 50 gange i døgnet. På et helt almindeligt år, der kører vi jorden rundt 229 gange, så det bliver til nogle kilometer på vejene. Når vi håndterer så mange kolli, som vi gør, altså mere end 80 millioner kolli eller 80 millioner papkasser om året, så sker det til noget går i stykker. Langt hovedparten, det prøver vi faktisk at redde hernede, så vi kan sende det ud til butikkerne igen. Men der er noget af det, vi ikke kan redde, fordi det simpelthen er gået så meget i stykker, men varerne er stadigvæk intakte. Der har vi lavet en aftale med Projekt Hjemløs over i København, således at vi hver dag kører 1-2-3 paller gode fødevarer over til Projekt Hjemløs, som så forarbejder det og laver det til god aftensmad eller andet til de hjemløse i København. Man kan sige, at det er en lille bit ting, men vi synes, vi som virksomhed, når vi har muligheder for det, meget gerne vil bidrage til, at også de hjemløse i København får en lidt bedre hverdag. Så er vi kommet ind i vores dybfryser, som vi kalder det. Her har vi cirka godt 8.000 kvadratmeter, hvor der altid er minus 25 graders frost. Noget man ikke sådan tænker over sådan et sted, det er, at der faktisk er gulvvarme her. Og grunden til, at vi har gulvvarme, det er, at hvis vi ikke har det, så vil der danse kondens på gulvet, og så bliver det så glat, så vi ikke kan være herinde. Medarbejderne kan ikke arbejde herinde så mange timer ad gangen. Man skal ud og have nogle pauser. Men man har godt med tøj på, og er faktisk aldrig syge, når man er herinde. Har jo altid 25 graders kulde. Så er vi kommet over på vores kølelager, og der vender døgnet jo modsat af, hvad det gør på kolonialageret, altså vores tørvarer. Her der får vi alle varerne løbet af dagen, og de er så ved at komme ind fra de enkelte leverandører nu. Og løbet af eftermiddagen er det helt tilmeldt, og i aften går vi så i gang med at ekspedere.
Det gør vi så stort set hele natten, og afgår så med rigtig mange biler fra omkring kl. 5 i morgen tidlig, således at der er friske ferskvarer ude i alle butikker i morgen inden kl. 13. Det er specielt at arbejde på sådan et kølelager her, men ligesom inde på frostlageret, så er man ikke så meget syg sådan et sted her, fordi man har faktisk altid samme klima og temperatur. Det er også et sted, jeg ynder at gå meget om sommeren, for har altid dejligt koldt. På vores kølelager har vi sådan to primære kølezoner. Vi har rigtig mange varer, der skal opbevares på 5 grader, og så har vi kød og fisk og fjerkræ, der skal opbevares på 2 grader. Det er fordi, vi bruger rigtig meget tid på at sikre, at kølekæden er sikret hele vejen ud til butikkerne og videre ud til forbrugerne. Når vi holder fødselsdag i Rema, og det gør vi jo en gang om året, så sender vi rigtig mange varer ud. Sidst vi holdt fødselsdag, der var det rum, vi er i nu, fuldstændig fyldt med kyllinger. Og I kan måske huske, hvad prisen var. Det var en meget god pris. Prøver at gøre rigtig meget ud af at opføre os ordentligt, og opføre os ordentligt også over for miljøet. Noget af det sidste, vi har lavet, er, at vi har indkøbt 3 af de her gårdtrækker, der er bagved, som vi bruger til at flytte alle vores trailer rundt med her internt på vores matrikel. De kører på el, og der er, så vidt jeg ved, 12 i verden, hvor vi har 3 af dem. Og det er sådan lidt som et forsøg, men vi har nu haft dem i et lille års tid, og vi er meget tilfredse med det. De er dejlige at arbejde med, og chaufføren, der kører med dem, synes, de er behagelige at køre med. Og så larmer og støjer ikke, men de sviner heller ikke. Og det vil sige, når vi kører her, og vi kører jo hele døgnet, så fra vores naboer rundt omkring os, så er støjen blevet markant reduceret, efter vi har fået dem her indkøbt. Så det er vi rigtig glade for. Alle vores køletrailer er opdelt således, at vi faktisk både kører køl og frost ud på samme lastbil. Og det betyder så, at vi kan anløbe butikkerne færre antal gange og støje mindre over for naboerne. Og det betyder også, at vores logistik bliver mere effektiv. For et par år siden begyndte vi at arbejde lidt med at køle med en teknik, der hedder Kyve, hvor man bruger kuldioxid til at køle med, i stedet for, som man konventionelt gør, bruger diesel til at køle med. Kyve, det er faktisk et affaldsprodukt fra gødningsproduktionen i Tyskland, således at når man laver gødning, så i stedet for at lede alt kuldioxiden op i atmosfæren, så tager man og inddæmmer det og sætter det under tryk, så bliver det kørt herop til os i de store tanke, vi kan se bagved, og så bliver det så brugt til at køle med. På den måde sikrer vi for det første, at det stort set er CO2-neutralt, men vi sikrer også, at vi har en meget, meget effektiv køling, og det er så også med til, at vi hele tiden kan sikre, at vi har en ubrudt kølekæde fra leverandør og til butik. Udover at det er en meget stor fordel, når man skal køle at bruge den her teknik, så har det også den fordel, at en almindelig konventionel køletrailer larmer rigtig, rigtig meget, fordi det er en dieselmotor, der står og trækker i en kompressor. De her anlæg, de larmer lige så meget som en opvaskemaskine, omkring 45 dB, så der er faktisk ikke ret mange, der kan høre, når vi køler med dem, men de køler ekstremt effektivt. For at få sådan en kæmpe virksomhed her til at fungere mest optimalt, så kræver det en meget, meget detaljeret og meget grundig planlægning. Alt det, vi laver, tager faktisk udgangspunkt i, hvad der sker ude i butikkerne. Og det vil sige, at hele planlægningen af vores dagligdag sker på baggrund af de butiksordre, vi modtager fra butikkerne. Når butikkerne har afgivet deres ordre, så kommer de ind i vores EDB-system, IT-system, og bliver sorteret således, at dem, vi skal bruge på den ene side, altså det kolonialager, hvor vi har været, dem, der skal bruges på frostlageret, og dem, der skal bruges på kølelageret, bliver sorteret. Så går det faktisk ind til vores kørsel, og det er lidt specielt, men det er faktisk hele vores kørselsafdeling, som planlægger resten af vores flow. Det vil sige, at det er vores kørselsafdeling, der bestemmer, hvornår de enkelte varer skal ekspederes, hvilken butikker, der skal ekspederes sammen med andre butikker, således vi kan få lavet nogle optimale ruter. Når alt det er sket, så bliver hele materialet afleveret til vores ekspedition, kan vi sige vores produktionsafdeling, som så går i gang med at ekspedere på de tidspunkter, vi har snakket om. Alt det her, det ender så med, at det ender ud på vores lastbiler, og som vi snakkede om tidligere, så er det sådan, at vi anløber faktisk en butik hver gang, der er gået 39 sekunder, og vi anløber over 98% af de leverancer, dem kommer vi faktisk med til tiden.
Det, hvor vi har mest travlt ud af Marsallee 32, det er om morgenen, og der afgår der faktisk lastbiler herfra op til to gange i minuttet, så der er travlt herude. Men som sagt, alt er planlagt ud fra, hvad der sker inde i vores kørselsafdeling. Udover at levere varer til Rema 1000, leverer vi til en række servicestationer. Vi leverer til 7-Eleven og Q8 og Statoil hed det i gamle dage, nu hedder det Circle K. Og vi leverer til OK Plus, vi leverer til Løvebjerg. Vi leverer faktisk til en vifte af tankstationer rundt omkring i landet. Totalt set har vi lige knap 900 butikker, vi leverer til dagligt. Og de knap 300, det er Rema butikker, og de resterende godt 600, det er så øvrige stationer af forskellige størrelse. Vi er en virksomhed, som er meget værdidrevet. Det er faktisk sådan, vores ejer siger, at vi skal være Nordens mest værdidrevet virksomhed. Det tror jeg faktisk også efterhånden, vi er. Vi har 8 grundværdier, som vi prøver at lede vores virksomhed efter. Og de 8 værdier, de er faktisk ophængt i alle vores kontorer. Og så kan man jo sige, når man laver en virksomhed, der er meget værdibaseret, at det er sådan en mærkelig virksomhed. Jeg tror helt grundlæggende, at det er den bedste måde at drive virksomhed på. Og det, der ligger os meget på sinde, det ligger meget, meget på sinde, det er, at vi ud over at have vores værdier, så skal vi sådan helt grundlæggende opføre os ordentligt. Og når vi siger, at vi skal opføre os ordentligt, så gælder det om, at vi skal opføre os ordentligt over for de butikker, vi kommer ud til. Vi skal opføre os ordentligt over for de leverandører, vi arbejder sammen med. Og så skal vi også opføre os ordentligt over for vores medarbejdere. Vi skal opføre os ordentligt over for vores naboer. Sådan helt generelt skal vi bare opføre os ordentligt og sørge for, at hvis der er nogle ting, som går den gale vej, så prøver vi at tage fat i det og forløse det i dialog. Et godt eksempel på det er faktisk, at vi for nogle år siden havde nogle naboer, som synes vi støjede rigtig meget. Og vi støjer også rigtig meget. Vi er næsten 700 mennesker her på adressen, og vi kører med rigtig, rigtig, rigtig mange lastbiler. Men i stedet for at så sige, at sådan er det bare, så tog vi faktisk en meget tæt dialog med naboerne. Vi udskiftede vores trækker, vi kører med her, med el. Vi har lavet rigtig meget om vores porte, og det har så resulteret i, at vi faktisk har reduceret vores støj så meget, så vi stort set aldrig hører fra vores naboer mere. Og det synes jeg er glædeligt, for igen, vi skal opføre os ordentligt. Butikkerne, som her Rema 1000 Bygholm i Horsens, er afhængige af en præcis og korrekt levering af varer fra lagerhallerne på Marsallee. I butikken ved Bygholm Søpark genfindes de varer, man placerede under rundgangen i Reitan Distributions store lager. Flere gange om ugen holder der Rema 1000 lastbiler med friske varer i overensstemmelse med butikkens bestilling. En torsdag morgen er det køle- og frysevarer, der leveres. Inden for kort tid bringes de fra lastbilens køle- og fryseafdeling til butikkens lager for henholdsvis køle- og frostvarer.